appelsiner og morbærtræer. Man kan også have ferskner. Frilands. Og det har jo at gøre med, at byen er placeret ved vandet, og det vekslen mellem vandet og klipper. Og så en tredje ting, at Gudhjem og også Svanike, det er lav, tæt bebyggelse. Holder på varmen. Her har vi også figentræer. Og valnøttetræer også er, men ikke oliventræer. Det kan vi ikke. Men her kan man sejle fra Gudhjem til den første militære base ude i vandet. For 50 minutter, så kommer man til det skønneste lille øgruppen Ertholmene. Og det kaldes samlet Christiansø med gamle bastioner fra 1600-tallet. Og cirka 100 mennesker, som bor der. Og så den mest fantastiske natur. Det får dere at gøre en anden gang.